Jeg skal gå nu. Nå, jeg bliver nødt til at gå nu. Hvordan går det med dig? Jamen det går også godt. Har du hørt med alle de der selvmord, der er sket her på tiden? Ja, det er noget meget underligt nu. Nå, det er hyggeligt, vi snakkes ved. Og nu til sidst. En tragisk nyhed i Sorø. Der er sket 3 dødsfald her over de seneste 3 dage. Politiet har endnu ikke udtalt sig i sagen, og vi kan derfor ikke komme nærmere på, om det er en morsag eller hvad det er. Vi vil selvfølgelig følge den her sag her nøje de næste kommende dage. Og nu til vejret. Hvad skal du hele tiden nå? Hvad er det, vi når?